Velkommen til vejret på denne her mandag aften. I dag har Danmark jo oplevet solskin på omkring de 14-15 grader. Men i nat der kan vi altså se, at der kommer en koldfront fra sydøst, som vil resultere i et temperaturfald på omkring de 6-7 grader. I morgen der vil temperaturen stige lidt igen. Især i Jylland vil der være en temperatur på omkring de 10 grader. Til gengæld vil der være lidt mindre på Fyn og på Sjælland. På Fyn vil der være 8 grader, og på Sjælland vil der være 9 grader. Hvis man bor på vestkysten, så vil man kunne komme til at opleve en vestkyst på omkring 15 grader. Og det vil altså også resultere i Men altså, hvis vi skal tage en 5-døgnsprognose, så vil vi kunne se, at fra onsdag til fredag, der vil der være en ret stabil temperatur, som vil ligge på omkring de 12-13 grader, faktisk over hele landet. Og hvis man ser på lørdag og søndag, så vil man se, at især Sønderjylland vil være ramt af det lavtryk, som kommer fra sydøst. Og det vil altså resultere i omkring 5 mm regn. Men altså husk, hvis man bevarer det gode humør, så gør vejret jo ikke så forfærdeligt meget, når vi taler marts måned. Men tilbage til dig, Helle.